siger hej. Familien har kun planer om at være væk et par dage, men selvom de kun skal være væk i kort tid, vil de blive savnet af vennerne på Bryggen. Må jeg ikke få et billede af dig, Linse? Nej, for hvis du får et billede af mig, Lone, så går du bare og slikker på det. Så helt. Du gør jeg da. Jo, du gør. Jeg laver mand. Jeg skulle da tage en spiller. Ej, Lone, du får ikke noget billede af mig. Det gør jeg da ikke. Det gør du ikke. Leppe-Lone er en tegning, vi har her på Bryggen. Lone er god nok. Hun er skidesød, dejlig pige. Den er sgu stået af for Lone. Er du ikke indlagt? Jeg er kommet på en dansesafdeling. Hvorfor står du så her? Fordi jeg har været på arbejde i hestestallen. Hvorfor hopper du, Lone? Det ved jeg ikke. Nå. Det er fordi, jeg lider lige nu. Ej, Lone, vi ses. Ja. Okay, hej, Lone. Hej, smukke. Hej. Du ved, jeg elsker dig. Ja, hej, Lone. Hun går aldrig. Der er masser af bryggetosser, man ikke kan overskue at høre på. Og jeg lytter, når jeg har tid. Men jeg har ikke så tit tid. Du snakker jo, jeg ligger nede på gulvet. Lå du nede på gulvet, Paps? Det selvfølgelig. Gemte du dig for Lone? Ja. Men Lone er jo ikke noget ondt menneske. Hun er jo sød nok. Hun er bare pisse irriterende. På et værtshus, så går hun bare ind, og så siger hun, hvad er det, hun siger? Er det nogen, jeg kan slet ikke fise på? Kommer bare ind ad døren og ser folk. De er ældre mennesker. Det er frygteligt at høre på.